Vi kan byde velkommen til endnu en aarhusianer i FC København, Jens Dage. Hvad tænker du om det? Det er rigtig spændende. Jens har en sindssygt spændende karriere bag sig. Første gang jeg hørte om ham, der sad han på bænken på min storebrors hold i Brabrand i anden division. Og nu kommer han og spiller for os. Han har gjort en meget hurtig karriere på en utraditionel måde. Og de historier, dem kan vi rigtig, rigtig godt lide som fodboldelskere. Så vi håber, at FC København og vores hold kan være med til at tage Jens til det næste niveau. Han lader til at være en dreng, der rigtig, rigtig gerne vil lære og vil blive bedre. Så det bliver spændende. Vi glæder os til at tage imod ham. Som en Ballerup-forstads-københavner-dreng. Hvad tænker du så om, at vi får en aarhusianer mere i form af Jens Dage på holdet? Jeg ønsker meget godt, at vi får lidt mere ro på nogle steder. Jeg synes, det var begyndt. Nu har vi fået en Balkan også, ikke? I Bartolets. Så det er måske det, for at udjævne det en lille smule. For at være helt seriøst, er Jens Dage en super dygtig spiller. En, der altid giver sig 100%, virker det i hvert fald som om i de kampe, vi har mødt dem, og generelt set, når man har set dem spille. Kan spille flere forskellige positioner, og jeg tror, at en ung gut, der har mod på at arbejde hårdt og komme ind på holdet og give alt, hvad han har, og sådan en spiller kan vi altid bruge i vores trup. Og to lysing-drenge, to ærke- og husianer, kan vi sige nu i truppen. Kan vi klare det? Selvfølgelig kan vi det, og jeg er sikker på, at både Jens og jeg, vi bliver rigtig, rigtig ivrige efter at få den orange overtrækningstrøje på, når vi skal træne, som lysengdragten jo er. Så ved, det har vi jo spillet i begge to, og det fortsætter vi også med. Men vi går efter den orange overtrækningstrøje til træning, så vi bliver ved med at have lysing, hvor vi kom fra i årene. Han scorede i begge kampe mod FC København for AGF sidste sæson. Hvad husker du for de kampe? Jeg husker, at når vi spiller mod AGF, er det altid svære kampe, og jeg husker, at Jens som spiller i den kamp på hjemmebane, der spiller han højrekanten og spiller over for ham det meste af kampen. Som jeg siger, arbejder stenhårdt igennem 90 minutter plus, både defensivt og offensivt. Korter ikke nogen hjørner altså, i sin arbejdsradius, og dygtig på hovedet, hvis jeg husker også. Så generelt bare stærk og god, og jeg glæder mig til at se ham på træningsbanen, og han kan være med til at være en del af truppen. Men altså, vi har Fischer i forvejen som ærke og aarhusianer. Nu får vi en mere. Hvordan skal vi håndtere det? Hvis vi nu skal være en lille smule ærlige omkring tingene, så er jeg rimelig sikker på, at de to er vidt forskellige personer. Jeg ved ikke, om Victor skal stå for at holde fanen højt for, hvordan alle aarhusianer er. Det ved jeg ikke, om byen Aarhus vil være tilfredse med. Jeg kender også en del aarhusianer, og de er ikke alle sammen ligesom Victor Fischer. Så måske det er ham, der er undtagelsen. Heldigvis.